Det næstsidste indlæg skal Mette stå for. Mette, jeg mødte dig, tror jeg, eller første gang, det kan jeg tydeligt huske, i en høring inde på Christiansborg for snart mange år siden. Og jeg kan huske, at din hånd den fløj op hele tiden, når der skulle være spørgsmål, og du var meget entusiastisk. Der var noget, du havde på hjerte, som skulle fortælles, og som handlede om dine egne oplevelser af ikke at blive forstået, tror jeg, af et system. Og siden da har du lavet alt muligt og skrevet flere bøger om dine erfaringer og har omsat det til noget, som mit indtryk er, var brugbart for dig, har du prøvet at omsætte til noget, som er brugbart for andre. Og jeg er rigtig glad for, at du er kommet her. Også personligt lidt, fordi nogle af de løsninger, du har fået, det er nogle, der personligt ligger lidt langt fra mig selv, tror jeg egentlig. Så for mig, jeg tænker det her med, der er efterhånden i psykiatrien, så ansætter man rigtig mange mennesker med egne erfaringer. Men det er også mit indtryk, at man sorterer lidt i, hvilke erfaringer, der er brugbare, og hvad er det, vi kan bruge, og hvad vi ikke kan bruge. Og jeg tænker helt centralt, hvis man sådan skal være tro mod recovery-processerne, så er det vigtigste jo det, at indsatsen skal give mening for personen selv, og man selv skal være aktiv i den proces. Og derfor synes jeg, det er rigtig spændende, at du kommer og fortæller om, hvilke tanker eller veje, der har gjort, at du er vendt stærkt tilbage. Så tak for det. Jeg vil også sige tusind tak, fordi at jeg må komme, og fordi I er kommet for at høre på mig, fordi det er noget, jeg virkelig brænder for det her, og nu får jeg jo lov til at tale i hvert fald et stykke tid, uden at skulle sidde der hele tiden, som jeg gjorde der for en del år siden, fordi jeg brænder så meget for det her. Og overskriften her i dag på mit foredrag, det hedder sammenbrud eller gennembrud. Men for mig er de her to ting, altså det lyder jo som to forskellige modsætninger, modsatte ord, sammenbrud, overgiver mig, giver slip, og gennembrud. Det er virkelig bare i sig selv, men de hænger jo sammen, de her bevægelser. Og sådan er det også for mig. Det er simpelthen dybt forbundet. Et sammenbrud kan føre til et gennembrud til noget nyt. Sådan har det været for mig. Og det er for mig at se en mulighed for et gennembrud til noget nyt. Og så derfor vil jeg starte lidt med min sammenbrudshistorie, eller min historie, min egen historie. Mit første gennembrud, det kom, da jeg blev født. Og fra jeg blev født til jeg står her i dag, er der jo sket en masse, som både har været sammenbrud og gennembrud, større eller mindre. Og alt sammen har været med til at gøre mig til den, jeg står i dag. Men det vil jeg ikke gå ind på, selvom det har stor betydning for også, hvorfor jeg står her i dag. Så jeg vil spole tiden sådan lidt frem til 2010, hvor jeg havde et andet gennembrud. I 2010, der havde jeg været læge i 21 år, og på det tidspunkt, der havde jeg arbejdet en del år på sygehus, på kræftafdelinger, på psykiatriske afdelinger, på gynækologiske afdelinger, og jeg tog imod patienterne, og jeg gjorde noget ved dem, og sendte dem hjem, og var sikker på, at de havde det godt, fordi jeg havde sendt dem hjem igen, og de så da egentlig fine ud, efter min overbevisning. Jeg så dem ikke igen, så jeg vidste jo ikke, hvordan de havde det. Så blev jeg praktiserende læge, det jeg altid drømte om, og der kom folk jo igen, og de havde det ikke altid bedre, og jeg havde jo givet dem noget medicin, og det virkede ikke altid, og nogle gange fik de det værre af det, og jeg undersøgte dem på kryds og tværs, sendte dem til undersøgelse, og så nogle gange må jeg sige til dem, desværre, der er ikke noget galt. Men sådan var det jo ikke. Jeg kunne jo godt se, at der stadig var noget galt, at de ikke havde det godt. Så sådan meget, meget naturligt for mig, så kom jeg til at spørge sådan, hvordan har du det egentlig? Og så tænkte jeg, fordi jeg vidste jo godt, at det åbnede til alt det, der var i virkeligheden. Og det tager jo tid. Og så begyndte folk at fortælle nogle historier om, hvordan de egentlig havde det. Og jeg lyttede spændt, og det var meget givende. Og der skete noget med dem samtidig undervejs. De begyndte at fortælle deres historier, de slappede mere af. Og vi fik begge to en større forståelse for det, der egentlig var. Men så skete der jo det, at jeg blev stresset. For jeg kunne jo ikke passe ind til de her kvarter eller 20 minutter, jeg havde sat af, til at lytte på noget, der fyldte meget mere. Og heldigvis blev jeg stresset. Jeg blev ikke sygemeldt, jeg blev stresset, men jeg blev nødt til at sadle om og tænke på en anden måde. Så jeg startede på mindfulness.
Og for mig var det simpelthen at komme hjem, fordi at pludselig så begyndte jeg at mærke mig selv, hvordan jeg selv havde det. Før jeg havde sådan simpelthen travlt med, hvordan de andre havde det, uden egentlig at vide det og gøre og klare en masse ting derude. Så hvordan jeg egentlig selv havde det i det, var jeg ikke klar over. Så var det ligesom, wow, er det sådan? Og på en eller anden måde blev tingene mere klare for mig. Jeg var lidt mere tilbagelænet i min lægerolle. Og så tænkte jeg, jamen altså, virker det på mig? Så må det vel også virke på patienterne. Hvad er der forskel på dem og mig? Så jeg gjorde det i min praksis, at jeg satte mig over for patienterne, og vi sad sammen to og to og lavede sådan en øvelse. Jeg sad med lukkede øjne, de sad med lukkede øjne. De slappede af, og på en eller anden måde så åbnede det til noget, vi så kunne snakke mere om. Og det gjorde noget ved mig, fordi jeg kunne se, at det var noget, der virkede på en eller anden måde, uden at vide hvorfor. Og det åbnede også noget til mig, så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at læse videre. Jeg bliver nødt til at udvide min erfaring om, hvordan krop og psyke hænger sammen. Så jeg begyndte på en psykoterapeutisk uddannelse, som begyndte at give mig noget forståelse for, hvordan krop og psyke hang sammen. Og så startede jeg på, og så begyndte jeg sådan at tænke, jeg må også lave nogle mindfulness-grupper, fordi nu er jeg blevet mere sådan rutineret ind i det. Så jeg, de her patienter, der sad der og egentlig havde det godt, inviterede jeg ind og sagde, jamen prøv at komme med i den her gruppe. Det var mennesker med angst, mennesker alle sammen. Det var diagnoserne underordnet. De havde det bare skidt, og så havde de nogle diagnoser. Angst, kroniske tarmsygdomme, kroniske smerter, astma, forhøjet blodtryk. Kvinder opereret 32 gange i endetarmen. Og de mødtes i de her grupper. Og det vi gjorde, det var, at vi lavede sådan en mindfulness-øvelse, og så slappede vi af, og så gik resten af tiden med sådan en snak ind. Og det, der skete der, var egentlig ikke så meget mindfulness-øvelsen alene, selvom den gjorde noget. Det var også selve settingen, som jo også er en del af det her med mindfulness. Fordi det forløste en masse skyld og skam i de her mennesker. Ikke? Der er meget skyld og skam forbundet med at være syg og ramt af sygdom, og, som ligger på mange planer. Og de fik pludselig et netværk. Det havde de aldrig snakket med deres familie om. Og så både det at komme der var ligesom et frirum, så de kom en gang om ugen. Og de mødtes også måske i gadebilledet. De har også fået et andet netværk derude, de kunne mødes om. Så det gjorde noget. Og det, der skete, var for mig sådan helt forvandlende, vil jeg sige. Fordi at folk fik det bedre. De skulle ikke længere indlægge, de skulle ikke længere på sygehus. Nogen holdt op med medicin, nogen opdagede, at de ikke var fibromyalgi, men de var noget andet. Som jo var rystende, fordi hvem er jeg så? Men det gjorde rigtig meget ved mig. Og det begyndte så, det her foregår i 2010 allesammen, så hen mod december sådan, så begynder det som jeg meget, jamen hvad så rigtigt og forkert af alt det, jeg har lært, og folk helede på andre måder. Selv infektioner, jamen altså, hvis jeg gik i dialog med dem, jeg vil godt se det andet, lad os se, hvordan det sker, jamen lad mig prøve din måde. De blev raske, eller de blev raske på en anden måde. Jeg begyndte at tvivle på alt, samtidig med, hvad er hvad, krop og psyke? Jeg blev sådan lidt, hvad er rigtigt og forkert? Så jeg blev sådan lidt mere usikker på min lægerolle, som var det største del af mit liv. Så det var en stor del der var, af mig, der var lidt rystet. Jeg var lidt løs i det. Og specielt mødte jeg på et tidspunkt en mand, han var misbruger. Det vil sige, han kom som turist til byen op mod juletid, og han skulle lige have noget morfin. Og ja, jeg hørte hans historie, egentlig kunne jeg godt se, det var i orden, og jeg skrev ud på noget, ikke rigtig morfin, men sådan noget lignende, tramadol hed det der. Og så gik der ikke lang tid, så ringede apoteket op til mig og sagde, om jeg var klar over, at den her mand, han var altså lavet hos recept hos den og den og den læge i hele byen. Han var en misbruger. Okay, sagde jeg så, men så havde jeg stadig den der åbne sted, jamen så inviterer ham op igen til mig, så må vi jo lige snakke sammen, selvom det var sådan virkelig lige før lukketid den 23. december. Så kommer han op og sætter ham igen i stolen, og så får vi en lidt dybere snak, og så fortæller han den her historie om masse traumer. Og han åbner sin bluse, og så er han fyldt med ar på kryds og tværs. Og jeg bliver sådan helt, hosh, mand. Altså, uden at han så sådan ud. Alle de her fine ar var jo helet pænt, og det så rigtig fint ud, men han var jo fyldt af en masse andet smerte indvendigt, som ikke kan gøres op, og som ikke kan fjernes med tramadol, for han var jo ikke smertestillet heller på det. Men det var en suttepind. Og hvem havde så egentlig gjort ham til misbrug? Altså, hvor lå det henne? Eller ikke, at jeg vil bebrejde systemet eller mig som læge, men det er lidt svært at sige, at pege fingre af ham. Det var svært for mig. Og den historie rystede mig også sammen med alt det andet, hvad er rigtigt og forkert. Og jeg kan huske, at jeg fortalte det til min kollega på det tidspunkt, og som også var min mand på det tidspunkt. Der, ikke? Og der var bare sådan mange af de her oplevelser, ikke? At det var sådan en lytten til det, uden at kommentere det, fordi jeg tror også, det rystede også ham.
Så samme nat her, hvor det her egentlig er sket ret meget intenst for mig, var det i det hele taget december måned. Så en nat i december måned her, hvor jeg egentlig glæder mig til jul, men samtidig, wow, hvor er verden vidunderlig og forunderlig. Så sker der det, at jeg vågner midt om natten, ligesom jeg har gjort før. For mig er det ikke sådan et problem, hvis jeg vågner. Så nyder jeg simpelthen, der er ikke nogen børn, der generer mig, der er kun hunden, der ligger ved siden af, og der er ikke nogen patienter. Jeg har simpelthen en lise for mig selv. Jeg vågner der, og selvom det er jul dagen efter, så går jeg, eller samme dag, så går jeg op, og så tænker jeg, sikke en smuk aften. Det var simpelthen sne, blinkende sne over det hele. Flot stjerneklar himmel. Månen var næsten fuld, eller havde lige været det, og det var sådan en smuk, stemningsfyldt morgenstund, som var julemorgen der. Og så gik jeg op for at se på en stjerne. Vi havde drillet lidt med børn, og jeg sagde, det er Bethlehemstjernen og sådan. Men det var Venus, det vidste vi bare ikke noget om. Men vi lavede lidt gas med det. Og jeg kiggede op der og skulle op og se det her, for jeg vidste, den var der. Og i det her, hvad der end sker, så havde jeg en mystisk oplevelse, at jeg skulle sige det som naturvidenskabeligt. Det havde jeg ikke regnet med, men det siger jeg her. Jeg havde en mystisk oplevelse. Nogen kalder det sådan en opvågning, eller altså det er ikke rigtigt, man kan kalde det, for jeg vågner hver dag, både mentalt og rent fysisk. Men jeg havde en oplevelse, som jeg ikke rigtig kan putte ord på, men jeg vil godt prøve at gøre det. Det var sådan en følelse af at være forbundet, altså en dyb, dyb kærlighedsfølelse af, at alt var forbundet, alt hang sammen. Og det kunne jeg var lammet i den oplevelse. Jeg var paralyseret, og tårerne trillede ned af mig. Ikke fordi jeg var ked af det, men fordi jeg var berørt. Og pludselig stod min mand der. Og han kunne selvfølgelig ikke forstå det. Og han kiggede på mig, og jeg kan huske, at jeg tænkte, det her, det kommer du aldrig til at forstå. Det vil jeg aldrig kunne forklare dig. Jeg var sådan vågen ind i det, der skete. Samtidig med, at jeg på en eller anden måde havde det her sammenbrud, eller opgivende. Jeg anede ikke, hvad det var. Og så siger han til mig, Mette, du er jo syg. Og så vågner jeg op, og så kigger ned af mig. Er jeg syg? Og så ser jeg sådan en stort blå plet på min fod, og siger, gud, så begynder lægehjernen igen. Det kan være leukemi, altså, fordi det er det jo sådan, man pludselig får blødninger, eller hvad det nu kan være. Men han kunne jo ikke forstå, hvorfor jeg sad der og græd med tårerne ned af kinderne, og heller ikke mine børn, fordi sådan har de i hvert fald ikke set den her mor før, vel, som var Tarzan-læge på en eller anden måde. I hvert fald klarede alting meget, meget, meget let, ikke? Så det der fuldstændig at vise mig sårbar, mine følelser, og tale om noget sårbart, var overvældende for dem. Og min mand, som jo var chokeret, vidste ikke, hvad han skulle gøre. Han kørte mig til syg. Og selv der tænkte jeg sådan, allerede der var jeg på en eller anden måde vågen ind i det. Fordi jeg tænkte, altså hvis jeg kom på syg med den her lyserøde natkjole og min mands striktrøje, så tror de virkelig, den er gal. Men altså, og jeg vidste simpelthen ikke, altså, og så på vejen, der jeg overgav mig til hans vilje, for jeg var stadig ikke sådan den handlingskvinde. Jeg var stadig, hvad var det her for noget? Jeg har aldrig oplevet noget før. Og så blev jeg så kørt derind, og det, der var så sjovt, også der kan jeg huske, at vågne. Jeg kan selv huske, jeg kan fortælle historien detaljer, som man selvfølgelig også kan med traumatiske, altså med traumer. Men samtidig er der sådan hele tiden vågenhed ind i mig. Fordi jeg tænker, han kan ikke finde vej derind, og det er i samme by, ikke? Så jeg må ligesom også guide dem, jamen det er den her vej, fordi jeg selv arbejdede der før, ikke? Så på en eller anden måde er det sådan helt grotesk. Der er noget i mig, der giver op, og samtidig noget, der er meget vågent. Og så kommer jeg ind der, og så siger jeg selv til min familie, jamen altså, det her bliver en oplevelse, vi aldrig kommer til at glemme, sådan tænker jeg, ikke? Og så tænker jeg, så er jeg ude næste dag. Men det blev 6 ugers indlæggelse mod min vilje på en psykiatrisk afdeling, hvor jeg hver dag kæmpede for at få det, jeg havde brug for. Og det er sådan en længere historie, som jeg ikke vil gå så meget ind i, fordi altså, det handler om psykiske og fysiske overgreb, som er ubehagelige, og som der er mange historier om. Og alt sammen handler om angst for det uvisse. De ikke kunne forstå, hvad der var med mig. Og jeg kunne jo egentlig heller ikke putte ord på, men jeg kunne bare fortælle, hvad jeg egentlig havde brug for. Men det, jeg tror, jeg vil sige om det, som generelt var, det var det her, at i det øjeblik, jeg trådte over tærsklen til den psykiatriske afdeling, så blev alt tolket som abnormt eller sindssygt. Altså, det var ligesom om, der var bare én slags briller, at jeg blev kigget på, og det var det, at hvis jeg for eksempel strakte mig, fordi jeg bad om at komme ud, få frisk luft, komme i naturen, få lov til at bevæge mig og have fred og ro. Og så
bare at blive lyttet til. Og så når jeg gik der, brugte min mindfulness og strakte mig sådan her, fordi jeg havde jo fortalt min historie. Der var et drive i mig til at fortælle det, jeg havde oplevet. Samtidig vidste jeg, hvis jeg fortæller det til en psykiater, fordi det havde jeg jo selv oplevet, da jeg selv var ansat der, så er den der ravende gal. Så hvis jeg fortalte om sådan en overnaturlig oplevelse, eller en mærkelig oplevelse, og hvordan jeg havde det i min krop med sådan nogle, jeg kunne ikke forstå, hvad det var, en observerende følelse. Så når jeg gik sådan, jeg strakte mig, så blev det tolket som om, jeg lavede halleluja. Og jeg var jo chokeret over det, og hvis jeg sådan sad og spiste langsomt og mindful, så havde jeg paranoia over for min mad. Og hvis jeg grinte, var det også sådan, så skulle jeg ikke grine for højt, fordi jeg morede mig sammen med nogle patienter, vi morede sammen, og altså på den måde, så jeg var meget vågen ind i det. Patienterne spurgte os, hvorfor er du her? Og personale fra den anden afdeling kom og siger, kan du lige hjælpe med en tvangshandling og sådan, ikke? Men samtidig var jeg også rystet over det her, ikke? Og jeg blev ved med at tænke, jamen nu må de da vågne op og se mig, ikke? Så jeg blev jo vred over det her, ikke? Ikke at jeg på nogen måde har slået ud eller gjort noget ved nogen. Et tidspunkt, hvor jeg prøvede at flygte derfra. Men der slog jeg heller ikke, der skubbede jeg en væk. Men jeg kom tilbage igen. Det er en længere historie. Men i hvert fald, det var, at jeg blev selvfølgelig vred, fordi så forstå mig nu, se mig nu. Og det var det, der var min fortvivlelse ind i det, og jeg har brug for det her, ikke? Og så tænkte jeg, de må vågne op på et tidspunkt. Så på en eller anden måde lå jeg stå til i lang tid, indtil jeg ligesom tænkte, det går ikke længere. Min bror sagde også, det går ikke længere. Altså, vi må få det ud på anden måde. Men han var parat til at, han sagde, jamen, så måtte vi jo bryde muren. Altså, det var sådan helt grotesk til sidst. Det var virkelig så grotesk på det tidspunkt. Men i hvert fald så sagde min, eller hvad skal man sige, så endte jeg med at bede om en patientrådgiver. Og sådan en rigtig sød, gammel mand, som lyttede til mig og sagde, ja, Mette, altså, det er godt nok svært at få ret over for lægerne, men jeg synes, det er værd at prøve for din. Prøv ad. Og det gjorde jeg, og jeg fik talt min sag, og det lykkedes mig simpelthen at komme ud. Det var en befrielse at komme ud og blive kendt ret i det. Men det, jeg kom ud til, var jo stadigvæk den her vågenhed. Altså det, jeg havde oplevet derinde, har jo været enormt lærerigt og skræmmende og forskrækkende at være patient, ikke? Foruden alt det andet, jeg havde oplevet inden, ikke? Hvem er hvad og hvad og hvorfor? Så det at komme ud var selvfølgelig dejligt, fordi jeg kunne komme ud i naturen og gøre det, jeg havde brug for. Jeg kunne gå til dans, så noget, jeg bruger meget, som forløser min krop, der hvor følelserne sidder. Og jeg kunne dyrke mindfulness, det gjorde jeg også derinde, selvom jeg ikke måtte. Men det kunne de ikke styre i hvert fald. Så jeg på en eller anden måde, så hjalp det mig jo på den måde at komme ud. Men samtidig kom jeg hjem til et hjem, hvor jeg stadig var den, der var forkert, fordi jeg så verden på en anden måde. Og det der clash der med, at jeg kom med min nye viden, og det var mig, der havde, altså det har vi også lært vores børn, ikke? At det er lærerne, der ved bedst. Og jeg var jo patient, og på en eller anden måde, så havde jeg jo været derinde. Og ligesom man har været derinde, så giver det meget skam. Så det er både skamfyldt over for mine børn og familie. Husk, min datter sagde, men nu er vi ikke nogen normal familie længere. Jeg var engang så stolt af min mor. Alt sådan noget, ikke? Skamfuldt for hende. Rigtig synd, ikke? Så på en eller anden måde var det lettere at gøre mig forkert. Så efter 3/4 år, hvor der var mange sammenstød og sådan noget, så endte det med, at vi blev skilt, og jeg også solgte min praksis. Og det har jo egentlig været starten på det nye. Så det var sådan min sammenbrudshistorie. Og gennembruddet er så det her nye, hvad skal man sige, gennembrudshistorien, er det, jeg egentlig helst vil fortælle om i dag, for det andet har jeg fortalt meget om mange gange, og skrevet bøger om. Men det, jeg egentlig gerne vil ud med her, det er egentlig, de budskaber, jeg har. Og for mig at se, så er vi alle sammen på en recovery-vej. Vi alle sammen oplever tab, og vi oplever alle sammen traumer og skilsmisser. Vi dør alle sammen, eller vi er bange for at dø alle sammen. Og det popper ud på forskellige måder, nogle gange i kroppen og nogle gange i hovedet, fordi de to ting er sammenhængende. Vi reagerer bare forskelligt. Og den her vej, jeg vil kalde recovery, den her vej, jeg kalder recovery-vej, er egentlig livets vej. At der er sådan nogle, på livets vej, der bliver vi ramt af nogle hændelser, og det rammer forskelligt, også afhængig af, hvor mange skud vi får, men det rammer
forskelligt. Også fordi vi er forskellige følsomhed, og det er forskellige ting, der skal til at ramme. Og så sker der det, at når vi er ramt, så kunne det faktisk være en mulighed, altså en påmindelse om, vågn lige op, der er der noget andet, noget du skal, eller kig lige på det på en ny måde. Men det er ikke den hjælp, vi får, fordi af en eller anden grund, så sidder vi enten selv fast i det her, og kan ikke komme ud af det her, der er sket. Og tit hjælper vores omgivelser også til det. De sidder også fast i det her. Så det er ligesom nogle, og det vi sidder fast i, er nogle forestillinger om, hvordan vi skal være. Og forestillinger om, at vi skal se ud på en bestemt måde, vi skal have den rigtige form, og vores blodsukker skal være sådan, og blodtrykket skal være sådan, og vi skal opføre os på den måde, og det skal altid være, som det var dengang. Men vi glemmer, at ting er foranderligt, og der sker noget nyt, og nu var det det, og så er jeg op igen. Alting er ligesom foranderligt. Der er ikke noget, der i grunden er stationært. Det er kun os, der gør det. Det er meget lidt, der er stationært. Og det vil jeg prøve at vise lidt med de her slides, som er meget enkle. Altså, for det første, altså, så er det sådan. Altså, vi fødes hele. Vi fødes med hele vores bagage, og vi fødes hele. Det er endnu ikke rapporteret, i hvert fald et barn, der er født depressivt, eller vred, eller der er nogle fødes med nogle gener, men det er jo bare en mulighed for at reagere på noget. Det er ikke sikkert, det nogensinde kommer til udtryk, selvom vi har en sårbarhed eller nogle genetiske udtryk, vi kan fødes med. Så er det ikke ensbetydende, at det kommer til udtryk. Det er heller ikke ensbetydende, at vi forbliver sådan altid, ligesom vi har set psykotiske, skizofrene, kræftpatienter komme ud af deres tilstande. Så der er noget, der holder fast i os. Men det kan være så godt at huske på, at vi alle sammen er sådan, og kigge efter det lille barn i alle mennesker. Altså det der, hvad er potentialet, hvad er det, jeg har grundlæggende for? Og måske slippe nogle af historierne en gang imellem, som kan holde os fast. Så sådan ser vi alle sammen ud, og så er der meget få medfødte genetiske sygdomme. Så det handler om for mig, eller som jeg synes sådan er de væsentligste budskaber, det er, at vi fødes hele. Og vi kan altid vende tilbage til, at grundlæggende er vi nogle hele og gode og rare mennesker. Den del af os er stadig i os. Og vi skaber vores sygdomme. Og med det mener jeg, altså, at selvfølgelig er det jeg og personen, der reagerer på det. Jeg reagerer måske på noget inde i mig, der er opstået på en eller anden måde, eller bliver trigget på et eller andet tidspunkt i mit liv. Men der er også noget uden for mig, som trigger noget inde i mig. Så på den måde er det ikke ligegyldigt, hvordan vi er over for hinanden. Altså, med de domme, vi siger, altså, du er også så sød, eller du er også altid så dum, eller så bliver man det, eller du er sindssyg, eller du er psykotisk. Jeg fik at vide, at jeg var sindssyg derinde, men du er psykotisk, eller hvad du er, ikke? Og nogle gange, så tænker man, ja, hvor er det rart at få den her dom, eller den her diagnose, ikke? Hyha, altså fordi, og det er det for mange, en lettelse. Hyha, nu er der omsider nogen, der forstår mig. Men det er jo ikke diagnosen, man har brug for. Det er jo ikke den, man har brug for. Det er jo anerkendelsen, der er en, der forstår mig. For med diagnosen følger det her med, at du skal være på den her måde, fordi så kan du få pension. Eller du skal være på den her måde, fordi så passer du ind i lægen, og lægen ser mig stadig. Fordi hvis jeg skærer mig lidt ud, hvem er jeg så? Så vi kan komme til at dømme hinanden og os selv med de her domme, vi siger på mange måder, uden at det sker jo hele tiden. Det tager tid at lære at lade være med det. Men så det er lidt farligt med det, vi siger. Så vi med vores domme, vores udmeldinger, kan vi komme til at gøre noget ved andre, og specielt dem, der ikke hviler så meget i sig selv, og som ikke har en god selvfølelse. Og altså en følelse af at være sig selv, hvordan det mærkes ned i kroppen. Og det er ikke kun, hvad vi siger, også det, vi ikke siger. Altså selve kropssproget eller følelserne. Jeg tror, de fleste kender det her, at man kommer faktisk ret glad og godt tilpas og skal ind i et rum, og så kan man bare mærke, der er en eller anden dårlig stemning her. Der er et eller andet, der er sket et eller andet inden, som der ikke lige snakkes om, eller så er det allerede passeret, men der hænger noget dårlig stemning fast i rummet. Og så kommer man ud derfra, og det bliver måske ikke helt klidret, man får ikke helt opklaret, hvad det er, og så går man ud derfra med den her følelse, ikke? Hvor man egentlig kom sådan her ind. Så selv følelser og andre stemninger, selvom vi ikke er bevidste om det, selvom vi ikke siger, nej, det gør det i hvert fald ikke for mig,
så er det noget. Det gør noget ved os. Så det tager lidt tid at få det rystet af sig på den ene eller den anden eller den tredje måde, hvad der nu er bedst for os. Så vi kan falde til ro og finde ud af, okay, det var ikke noget med mig at gøre. Egentlig så har jeg faktisk godt lige nu. Det der var bare en historie. Og så det sidste der, vi er nøglen til velbefindende. Der er desværre ikke nogen ekspert derude, der ved, hvordan jeg har det. Altså, men de kan hjælpe mig med at stille nogle spørgsmål til, hvordan og hvorledes og hvordan, og også hvad jeg kan se. Er det også sådan over hos dig? Altså afstemme, så det ikke bliver vores egen fantasi og domme, vi propper ind i patienten eller et andet menneske, hvad det er. Og der er der jo stadig rigtig meget brug for os behandlere og sundhedsprofessionelle ind i det. Men det er kun os selv, der ved det. Vi har ikke røntgenblik, nogen af os, og vi er stadigvæk en del af det der, fordi det patienten fortæller rammer jo også os. Så kan vi sidde der og, den historie kender jeg godt, og så hører man faktisk ikke efter længere, fordi så begynder den at køre ud i ens egen, eller man putter sine egne løsninger over. Men det er også individuelle løsninger, og vi ved bedst selv. Vi er selv eksperten. Nå, og så vil jeg vise den her, fordi at, nu er, det kunne lige så godt være et menneske, men nu er det sådan et dyr, jeg udstiller. Og hvad skal man sige, hvis man nu angreb det med hver vores perspektiv, så kunne det være, at der ville sige, ah, det er der ørerne, der er helt galt, men de er alt for store, de kan køre, de flapper, og de hænger, og det er der, vi griber ind. Eller næsen, han er simpelthen snuden frem i alting, altså det går helt galt, han snuser alt op, der er noget galt med ham, han er grænseoverskridende, eller hvad det nu er, ikke? Vi kan komme til at putte på vores ejendom. Eller gangarten, jamen han går der også så kluntet, der må være det, der skal gøres noget ved. Eller halen, den hænger opad, ikke? Den skal nedad. Altså sådan alt kan vi sidde og kigge på sådan nogle fine detaljer, og tænke, det skal rettes og justeres. Men hvis man kigger bag om alt det, så i hvert fald så ser jeg sådan en faktisk rigtig lille glad elefant derinde, ikke? Så er man en stor vogn, ja, det kan jo også være galt, ikke? Så du er også for stor og sådan, ikke? Så, men der er faktisk en anden lille kerne, det her lille barn, eller sådan en glæde af at være, som man er. Og det er den, der skal fremelskes. Så kommer det andet af sig selv, og så bevæger man sig for meget lettere ud i verden. Det er den kerne, og det er det, jeg kalder bevidstheden. Altså den, der er i agtager til alt det. Gud, jeg er ikke mine overbevisninger og mine tanker om, at jeg ikke er noget værd, eller jeg er ikke min følelse af at være vred og dum, og det de andre siger, eller min skam. Og jeg er heller ikke min sygdom, den jeg blev født med, eller den jeg har fået. Så det er sådan en opdagelse af, at der er noget andet i mig stadig. En kærlig, kærlig kerne. Og så den her, som er lidt et opgør med det, vi tit bliver bedt om inden for sundhedsvæsenet, at vi skal dokumentere, og vi skal teste. Fordi der kan ske det, at test, de kan bare gøre det hele værre. Fordi hvis man nu ikke bliver anerkendt der, han er i hvert fald ikke blevet mindre stresset, ikke? Så nu er det ikke karikeret, og det er derfor, vi ikke altid forstår det, vel? Fordi man kan godt gå rundt og have det skidt, og man ser rigtig fin ud og glad. Så det der med at presse folk ind i test og kategorier og diagnoser, jeg er ikke sikker på det for patientens skyld. Jeg kan ikke lige se det længere, andet end det her med, jeg forstår, du er syg, og jeg lader mig prøve at se, jeg tror, det handler om det, lad os finde ud af, hvad vi kan gøre. Og så opdager man næste gang, patienten kommer, gud, nu handler det om noget andet. Fordi der sker noget undervejs, fra patienten har været hos os, eller klienten, eller hvad man nu vil kalde det hos os. Der sker en masse andet, det er jo ikke kun vores handling, der gør noget. Næsten møder din gode ven, eller de kommer til noget musik, eller noget dans, og det gør også noget godt ved dem. Og så kommer de tilbage, og så skal vi snakke om din sygdom. Jeg tror ikke, det er sådan længere, men der er alligevel stadig en del af det her, at det skal passe ind. For at vi kan forstå. Og nogle gange er det nødvendigt, men det er sådan den der åbenhed ind i de der spørgsmål. Til sidst, det her med at være mindful. Altså, jeg har jo brugt mindfulness, men det er ikke... jeg brugte det på en skizofren kvinde på et tidspunkt. Og for hende var det meget svært at lukke øjnene i til at starte med. Hun er ikke længere skizofren, hun har i hvert fald ikke diagnosen, men det var svært at lukke øjnene i, fordi så mærkede hun pludselig, gud, jeg er angst og dødsangst, så jeg er også bange for livet, begge dele. Det var virkelig svært, for hun kunne hverken være i livet eller i døden, så det var ikke så mærkeligt, hun svedede rundt heroppe. Så vi måtte starte på en helt anden måde med at røre, klappe, ud og svømme og lave andre ting, og alle mulige andre mennesker hjælpe til med det her. For det var for svært at mærke følelserne, og det er sådan, jeg ser meget med psykisk sygdom. Man kan simpelthen ikke tale mere ind til hovedet, der kan ikke være mere. Man skal simpelthen ned og starte ved kroppen, og mærke kroppen igen. Og det er så nogle andre tiltag, der skal til, og nu er tiden gået. Kan jeg se, at I får lov til det? Sige det, men bare lige sige, dyrene kan, fordi de bliver vrede, og de gør, og de bliver glade. De forholder sig til deres følelser, som sidder nede i kroppen. Ja.
Tak fordi I lyttede med. Jeg må stoppe her.